I den her video her, der vil jeg vise, hvordan man kan logge på It's Learning-appen og bruge den på sin telefon. Det første, jeg gør, det er, at jeg trykker på It's Learning-appen, når jeg har fået installeret den. Det gør jeg her. Og så er det første, jeg skal her i søgefeltet, det er, at jeg skal søge efter min skole. Så jeg trykker i søgefeltet med fingeren, og så kan jeg så kommer tastaturet frem, så kan jeg skrive Aarhus. Den kommer allerede her. Så vælger jeg Aarhus Tech hernede i drop-down-menuen. Og så skal jeg logge på med mine initialer og min adgangskode. Så jeg skriver mine initialer her øverst, trykker i feltet her, så kommer tastaturet frem. Skriver jeg mine initialer ind. I feltet nedenunder trykker jeg, og så skriver jeg min adgangskode. Og så trykker jeg på login. Den her login-procedure, det skal man kun gøre én gang. Det vil sige, at næste gang man går ind i appen, så vil den have husket koden. Så skal jeg trykke på det grønne felt her, der hedder opsætning af appen. Her kan jeg slå notifikationer til og fra. Det vil sige, at jeg kan få notifikationer fra It's Learning-appen øverst på telefonen. Det slår jeg fra, så jeg trykker på slå ikke til. Og jeg opretter heller ikke forbindelse til kalenderen. Det vil sige, at jeg får heller ikke kalendernotifikationer inde i min kalender. Så den trykker jeg også ikke. Så kommer jeg til hvad hedder det, appen. Og her kan jeg navigere mellem menuen her. Jeg har for oven, jeg kan vælge fag, jeg kan vælge opgaver osv. Jeg skal ind i den menu, der hedder fag. Så det er den her med hatten her. Den trykker jeg på. Og i vores tilfælde er der kun ét fag, og det trykker jeg på. Når jeg har trykket på det her fag, så skal jeg vælge den, der hedder planlægningskalenderen. Og det er så her, at jeg har adgang til mine planer. I det her tilfælde er der kun én plan, og den trykker jeg på. Og her har jeg så, her kan jeg læse lidt om, hvad jeg skal lave i dag. Og her nedenunder kan jeg tilgå en aktivitet hernede, og det er den, jeg skal ind og besvare spørgsmål i.